skal finde begyndelsesværdien, så skal vi isolere B i grundformen her. Og man må jo flytte rundt og gøre de modsatte ting med. Så hvis man ganger på den ene side, så flytter den over på den anden side, så må jeg jo dividere med det. Og jeg vil gerne have B isoleret. Så hvis nu jeg flytter rundt og siger, at i stedet for at jeg ganger B med fremskrivningsfaktoren, jamen så har jeg jo slutværdien. Den kan jo så dividere med fremskrivningsfaktoren. Og det har jeg taget i eksemplet her, som vi havde før med de 1000 kroner. Det vil så blive B, der bliver de 1000 kroner, skulle det gerne blive igen. Så havde jeg de 1477. Det er jo slutværdien. Den her dividerer så med fremskrivningsfaktor i 8. potent. Og som man ser i udregningen, så får jeg tæt på 1000, så man kan komme. Så det vil jo sige, at det er også sådan, den er regnet frem til. Så det vil sige, at man vil få isoleret B ved at sige, at du tager slutværdien og dividerer med fremskrivningsfaktoren i endte potent.